Halløj og velkommen. Yes. Folkens. Tak fordi vi måtte komme. Ja, man. Ja, tak. Det var så lidt, ja. Det var så lidt. Jeg har lige ud at vaske fingre. For helvede. Du, Brian? Ja. Skal jeg lige gå over og kigge på... Har du kigget på hjørnet, eller hvad? Skal jeg lige gå over og kigge på sidste hjørne? Jeg har lavet det her hjørne. Så derfor så skal du bare mødes med mig herhenne. Så kører vi. Det er jeg sgu lige i gang med, du så. Du gamle. Det med at bringe, hvis vi havde haft Thomas med, så er der brugt minder frem, jo. For satan. Ja, det har været døhyggeligt, godt. Det har været døhyggeligt. Og sådan lidt, Potter, jeg prøver det nu. Må jeg lige prøve noget? Ja, lige. Ja, ja, ja. Så nu har jeg bare lige fjernet hele dit, og så har jeg bare lige bygget noget helt nyt. Forstår du? Ja, forstår du? Thomas. Der er nu sgu den gamle hippie der. For satan. Eller den unge hippie der. Det er sgu ikke meget, man hører til ham. Alex har heller kørt så meget fra. Jeg så ham lige streamer sidste dag. Ja. Det er sgu meget hyggeligt lige at se ham. Streamer han stadigvæk? Ja, jeg ved sgu ikke helt, men... Jeg tror, Alex streamer, når han sådan lige får lyst til det. Ja, det er sådan, jeg forestiller mig. Men Emil har man ikke set meget til. Nej, men der var et eller andet, de havde ligesom fået forskellige interesser og sådan noget der, så der var sådan ikke så meget. Okay. Altså, jeg ved ikke så meget om det, så jeg vil helst ikke sådan udtale mig om det. Nej, du ved. Det kan være, der kommer en i kommentaren, der faktisk ved noget om det. Ja, altså, måske, men det kan også være, der bare kommer nogen, der har hørt noget. Så hvis det er noget, I bare har hørt, og ikke ved noget om, så lad være med at kommentere på det, fordi der er så meget rygtespredning på dansk YouTube, og det har jeg sgu ikke lyst til at være en del af, så kan vi ikke bare lukke røven, og så hvis vi ikke ved... Lad os lave noget drama. Ja, lige præcis, hvis vi kraftede med, og jeg har hørt det der med, at Potter, ikke? Ved du, hvad han har gjort, ikke? Hvad han har hørt det? Jamen, nej, jeg kan ikke huske, men det var kraftigt med ulækker, ikke? Nå, han spiste en snegl. Ja, fy for helvede. Han gik bare ned til bageren, og så sagde han, jeg skal have 40 kroner snegle. Ej, det er jo faktisk næsten ulovligt. Ja. Det er begyndt. Jamen, jeg har anmeldt ham også til YouTube. Altså, næste år kan vi jo ikke få kanelsnegle. Ah. De kan fandme tage det der og stikke det skrot op i røven. Så flytter jeg ud af EU, det gør jeg. Så laver jeg mit eget land. Vil I med? Jamen, jeg laver fristeden Brian. Ja, der er ikke nogen lov. Brianistan. Brianistan. Velkommen til. Jeg laver Molles militær akademi. Akademi. Jeg skal nok hjælpe dig med at skrive skiltet til det. Bare rolig, Molle. Jule. Okay, der er simpelthen lige en, der hedder Julebarn, der er logget på serveren. Det er fandme et fedt Minecraft-navn. Ja, jeg blev født i december. Jeg er et julebarn. Det er nice. Nå, jeg har en masse guld nu. Det er nice. Nice, så kan vi få lavet... Hvad var det, vi skulle lave og bruge guld til? Det var... Det var det der... Build det der. Ja, build crafter, ikke? Maskiner. Ja, jo, eller thermal expansion, tror jeg det var. Ja. Men ja, jo. Altså, vi kunne jo i realiteten godt lave en polarizer i stedet for en macerator. Altså, det får vi ekstra ud af os. Det er jo en chance for, at du får så meget ved det her. Nemlig, så skal vi bare lige lave den electrical engine og nogle... Hvorfor vil du have electrical? Det, er det dyre eller hvad? Er det billigt? Nå, men det er, hvis det er sådan, vi skulle køre grøn energi, ikke? Nå, ja, det er rigtigt. Electrical engine er noget tænd... Ja, det kan vi faktisk godt gøre. Solpaneler og hook det til en electrical engine, der så pumper strøm ind i buildcraft rør. Måske vi skulle lave en batbox imellem. Det skal nok passe. Okay. Ja, men den Brian, du, ja, vi viser. Jeg synes måske det er en lidt dårlig måde at gøre det på, men jeg gider ikke at rette jer. Okay. Det må I altså selv lige finde ud af det der. Det kan ikke skal der være trægulv i kælderen, Brian? Ja, 100 p.m. skal jeg. Det er så sætte en zombie så fucking ond ud. Hvad er du for en? Angry zombie. De rummer hjerner nogle gange. Du skal ikke fuck med mig, zombie John. Hvorfor er din blod så klog? Nå. Nå. Ja, jeg er flikket. Smart papa. Nå. Nå. Creeper. De kan stadigvæk outsmart dig, til gengæld. Åh, jeg har sgu da raw beef. Jeg har sgu da nok en ko på fornyeligt. Nice. Lorte creeper, man. You ain't got shit on, papi. Jeg kan godt lide, vi allerede begynder at sortere kisterne. Det er fandme dejligt. Altså... Nogenlunde. Hvad har du regnet med? Hvor putter vi... Okay. Jeg putter regelmæssigt. Hvad? Hele tiden. Ja. Det er jeg glad for. Det er sådan en lille ting. Nå, du vil have kister i under etagen. Siger du? Ja, men der har jeg en plan. Jeg har en plan. Okay, godt nok. Det gamle, det der system, vi bruger på Vax-serveren også. Præcis. Du kan forresten få labels nu, tror jeg nok. Jeg tror nok, det er den her op. Ja. Hvis du søger på label, Brian.
Det gider jeg ikke. Okay. Du kan få et label, hvor du så kan putte et item ind i, hvor du så kan i princippet skrive, hvad, eller ikke skrive, men sådan vise, hvad det er for nogle items, der ligger i den kiste. Ja. Og du kan lægge tre items i hver gang. Det er nice. Det er sweet. Okay. OK. OK. OK, Potter. Luk røven. Nej, nej. Overhovedet ikke. OK. Nej, det var bare mere sådan en... Er du færdig med at snakke nu? Fordi... Vi kan faktisk ikke høre på det mere. Ja, lige præcis. Jeg var ikke så træt af at høre på det der, så er du ved at færdig? Super. Skelet, mand. Skelet. Jamen, hvor fanden... Slap dog af. Min telefon var meget. Jeg er venner. Ja, se mig. Jeg lægger lige min telefon her, så den rigtig kan dinge, når jeg optager. Ja, lige præcis. Ding, bare sæt et væggeord til, så det lyder som om, man har vildt mange venner. Gå nu væk, creeper! Gå nu fucking væk fra mig! Okay, så kom. Så kom, man! Puh, gider jeg snart ikke om min mere. Så kom! Sådan der. Kommer nu. Blikket. Jeg er nakket. Jamen, det er også mørkt, så må jeg godt komme ud. Det var dejligt. Ja. Jeg mærker den kølige natteluft på din hvide hud. Wow. Sorry. Jeg kunne bare lige se det for mig. Sådan, del, der kommer sådan en bottom dweller, der lige kommer op. Sådan, ja, yeah, inden lige kommet op af minen. Nattens kølige vind fylde så dejligt på min nøgne hud. Med alt det blod, du lavet en grindstone på dig? Nej, jeg er lige gang. Den quartz ligger stadig ned i kælderen. Og så gokker han som en sindssyg lige bagefter. Nå. Jeps. Ja, det er dejligt. Ja, den her episode er sponsoreret af Brian. Brians nattyshop. Du kan ikke hugge med min nye sexshop, ja. Der var kun én quartz. Ja, men du skal kun bruge én, Jørgens, eller hvad? Skal du bruge flere? Jamen det. Hvad mener du, skal bruge flere? Du har altså brugt noget dust også, faktisk. Jamen igen, jeg gider altså ikke til at forklare. Hvad okay. Nu det? Nogen bedre creeper, der. Jeg elsker, når Brian er op der nu. Hvad fuck er det nu, fucking lort? Nej, men jeg bliver lige ramt af et eller andet. Nå. Hvad er det? Ja, vi skal bruge dust. Nå nu, creeper. Hvordan giver det? Oj, der var sand der, hold da kæft. Ej, hvordan crusher du den her... Macerate det. Ja. Det behøver jeg jo ikke en... Men jeg tænker, Brian, at vi bare lige laver de to, de der tre første maskiner, vi mig og Molle snakker om, så kan vi forklare, ja, hvordan de virker. Ja, så kan jeg altid fatte det senere. Jamen, så forklarer vi dig og dine viewers, hvordan det virker, og så... Skal du have det her væk, eller hvad? Ja, det første lag. Det hvad vil det, altså... Nu siger I, så var macerate det, så var ding ding, og så det der, det er ligesom at knuse åren, så får du så noget, der hedder dust. Du får to dust per år. Okay, så de her dust, dem kan du brænde i en furnace, og så har, i stedet for at du kun får en år, eller bare ud af det, så får du faktisk to ud af en år. Så du dobler i princippet okay. Et output. Det er jo ganske nice. Du kan også komme op og triple det, men det tager en 20 minutter eller sådan. Og så what? Hvis det er sådan, vi bruger buildcraft, så er der en chance for, at du faktisk fra en jernår, der kan du for eksempel få en guldår dust. Oveni. Så der er sådan lidt random drop i det også. Ja. Det er der nemlig også, hvis man bruger den der polarizer, som fra Buildcraft er. Som expansion. Men sådan der. Ja, fuck det, jeg laver en generator. Jeg bruger noget mad. Har vi noget mad? Nej, det er ikke vokset ud nu. Det er desværre ikke vokset. Og forresten, de her cottonplanter, der går begge to. De skal, hvis I højreklikker på dem, er de hvide. Det er en label. Men jeg kan ikke få den til at virke til gengæld. Ej, jeg dør lige om lidt, gutter. Det var hyggeligt at kende jer. Peace out, Molle. Jeg tager bare det steak her, der ligger her. Ja. Og der er fucking skeletter herude, mand. Brian, Molle? Jeg har 16 kister. Kom her. Ja. Jeg har noget til. Åh, det var en økse. Wow. Jeg har optaget igen nu. Sorry. Jeg optog en minut. Der har lige været en lille pause for min video, sorry. Og... ja. Han lavede en potter. Nej, det er lyd. Det er lyd. Det er lyd. Det er lyd. Yeah. No. Det er lyd. Han har lige udviklet sig. Fuck, hvor fedt. Fuck, nu er jeg med her. Han er været en boksen YouTuber. Oh, fuck. Nej, jeg kiggede på den der, mand. Oh my god. Vi kommer og hjælper dig, Brian. Det her lortespøl. For helvede. Den kan ikke ramme. Vi løber ud i vandet. Der kan den ikke lige være. Come at me, ender fuck. Ej, for helvede, der er jo for... Så kom, Enderman. Jeg kan godt lide, du siger Enderman, og så er der bare fucking fire skeletons rundt om dig også. Hov, der er et bær der.
sekunder. Så kom Ender Todd. Nå, det er din barn. Ja, men dem skal du ikke nok. Hvorfor ikke? Fordi at når du nakker dem, så kommer... Ja, det er du nødt til nu. Så kommer moren. Så kommer moren og faren, ja. Hvis den bare dør sig selv ud i vandet. Jeg tror ikke, den gør. Ja, der kom de. De er sure på Potter. Fuck you. De er sure på Potter. Men de dør nu. Fuck dem, mand. Flæk jer selv, røvhuller. Åh, fuck. Kom lige herinde. Vi skal bruge deres enderpøls, til gengæld. Ja, det er det. Så, ja, yes, jeg dykker. Jeg får den. Der er to. Jeg kan ikke se en skid. Nej, der er også du den. Der er også en spoilspack. Ja, jeg skal op igen, for fuck. Jeg skulle også for fuck. Ja, dør du. Never done against the dive master. Det var lige op over. Hov, jeg fik en spoilspack. Vil du se, hvad det er, Brian? Inden vi... Nej, eller det ved jeg ikke. Jeg kan. Jeg kommer lige op igen. Jeg løber ind i huset. Ja, jeg løber ind i huset. Ja, det kan du. Nej, det kan jeg. Ja, det kan du. Og jeg lægger enderpøllen. Vi fik en enderpøl og en spoilspack. Det er som du sagde enderpølle. Enderpølle. Okay. Enderpølle. Der må der komme ind af den dør. Jeg viser lige min virus, hvad der er. Det er en spoilspack. Når du højklikker ind, så er der ting i den. Hold da kæft. Nå. Og hvis du gør det på en key, så ryger det alt sammen over i. Men prøv at se her, Brian. Pausen. Jeg ved ikke, om din virus også har set det. To sekunder. Den dropper random ved mobs. Hvad fanden er det? Ja, og så højklik på den. Deathblue, claw, Deathblue. Hvad laver jeg? Skål. Og så, hvad skal jeg med den? Du kan bare tømme den, og der. Højklik med den. De dropper random. Og vi har... Brian har allerede taget bootsene. Look at my boots. Høj, jeg kan ikke gøre det. Højklik. Der er lidt lag lige nu. Det kan jeg ikke. Der er den lag, slap dog af, mand. Det er en lille smule lag. Porter, det lagger. Luk. Port. Der skal ikke en skid. Ja, shift. Ej, hvor nice. Hey, tin, det skal jeg bruge, tak. Porter, hvor er du henne? Jeg er nede under. Du skal bare tømme den. Værsgo. Nå, for helvede. Jeg ved ikke, hvad det er, Death Room er, men det er så fejende, så kan man fange mobs. Hvad hedder det? Kan man lave sådan, at vores items bliver transporteret herned? Sagtens. Ja, det kan man jo. Og hvordan, så skal jeg vel indrette det sådan, at vi kan trække de rør. Jeg vil gerne have skjult alt det der business. Ja, det vil jeg også gerne. Ja. Så det skal vi lave sådan, at vi kan trække udefra og ind, så vi kan ikke bruge midterstykket her, så vi skal egentlig bruge væggene. Hvis du laver midterstykket, så der er tre mellemrum, så kan man godt gemme det. Okay, og det vil godt kunne sådan fordele ud til to sider med tre. Ja, så skal du bare diamond pipe på. Diamond pipe er et filterpipe, hvor du så siger blå, der ryger det her ned, blå ryger det her ned, og så deler sig selv op. Det kan også lidt diamanter, men fuck det. Blå. To diamanter for 8 rør. Hvad er det for noget blå? Blå, hvad? Jamen, altså i filterpipe, så højklikker du på det, så er der blå retning, og der er rød retning, og der er grøn retning, og så kan man sige, hvordan du skal rette sig ind der. Det er meget smart. Jetzt verstehe ich. Ja. Så du må gerne, hvis du bare laver mellemrum med 3, altså kiste, mellemrum, kiste. Nej, men fordi jeg overvejer højt at udvide det her rum. Kan det større. Skal vi gøre det? Ryk til den her retning, du ved, herude. Den her retning, ja. Skal vi gøre det? Ja, lad os gøre det. Faktisk. Jeg skal lige op og lave en skovl. Men vi skulle vel også til at stoppe nu, skulle vi ikke? Jo, vi skulle. Jo, vi er faktisk ved at være der. Hvem vil sige farvel? Bare lidt træls, for jeg er ved at lave en generator, den vil jeg sådan set gerne være færdig med. Jamen, prøv at lave den færdig, og så har vi den sgu derfra, du gør. Ja, så forklar, og så forklarer vi næste episode, hvad den gør. Fordi så har vi ligesom noget strøm kørende, så hvis der er sådan, vi får noget... et eller andet junk, vi kan brænde, så kan vi lave det om til energi, og så har vi det at trække på. Ja. Til at starte med. Skal vi udvide mere end det, eller hvad? Ja, vi skal sådan forholdsvis langt herude, tænker jeg. Okay, cool. Der er bare luft nu her. Det får vi på længere. Vi skal nok længere ned. Brian, vi kunne faktisk godt lave det her rum til sådan et startrum, ikke? Og så man laver sådan en lille sådan et trappe ned, du ved. I et par lag. Ja. Kunne man ikke gøre det? Jo, det kunne godt fungere. Okay, jeg har en idé så. Okay, cool. Du tonser mig. Har du lavet generatoren, Molle? Nej, okay. Jeg skal lige op igen, men det kan jeg da ikke komme. Det er Brian, der har... Så der, goddammit. Det var der. Godt, efter. Tak. Anytime, baby. Anytime. Sådan der, og så skal vi se... Det var det sand, jeg lige skulle rette igen her.
Men hvad, okay, så vi bruger det her rum som sådan en slags... Sådan en, hej, her er vores skisterum, nu kigger vi ud over det, agtigt. Kan vi godt gøre det, eller hvad? Mm. Vi kunne også altså have maskiner hernede. Jamen, det er det, jeg tænkte nemlig, måske man skulle gøre det. Måske fordi, er det lidt svært, hvis det er sådan, vi skal have solenergi. Nej. Det, nej kan man ikke trække det med ledninger? Jo. Det bliver bare meget at skjule. Så ligger vi... Nå, men det... Prøv, okay, altså, det vi kunne kan gøre, alle strømmen ikke gå igennem én ledning? Jo. Altså det man kunne gøre, ikke? Det er bare i princippet at prøve at komme ud bag ved huset. Så var det lige. Er det ikke også noget med, at man kan lave de der tynde plader, hvor man ville kunne ligge det inde bagved? Jo, det kan man godt med nogle pipes. Det er ikke alle pipes, du kan gøre det med. Men for eksempel, vi kunne gøre sådan her... Strøm. Jamen, det kommer an på, hvilken strøm det er. For eksempel, lad os sige, at den her kobbelstol, ikke? At det er solarpanelen, ikke? I princippet ligger den sådan der, og så ligger glasen over. Mm-hmm. Så er det relativt skjult. Men og solen kan godt komme igennem. Ja, solen kan godt gå igennem glas, ja. Om så skulle det, vi gør. Vi gør det. Det ser nice ud. Jamen, jeg tænkte på bare at smide solarpanels på hele taget. Det kan man også godt gøre, men de er meget firkantede til gengæld. Ja. Det gør ikke noget, fordi så jeg kan bare bygge en kant rundt. Åh oh, ja. Det er man jo ikke nede fra. Vi kan ikke flyve alligevel. Det er rigtigt. Ikke nu. Ja, ikke nu. Nå ja, det kan man jo gøre. Wow. Jetpacks. Port. Man kunne også lave et solar tower. Nå, skal vi stoppe? Du er stadig i gang med det. Jeg mangler lige at sætte dem her på, så orden, nu har vi en generator. Hvor skal jeg sætte den anden, gutter? Ja, skal vi ikke lave maskinerne hernede? Skal vi have en væg til Industrial Craft og en væg til Buildcraft Energi? Jeg aner ikke, hvad det vil sige. Okay, der er to forskellige... Okay, C2-væggen, den laver vi her. Okay? Ja. Skal jeg sætte den her hen? Sætte den i et eller andet hjørne. I venstre side, ja. Hvad skal det... Okay, vi skal lige lave større... Nej, der skal bare være mur på her. Det bliver bare mur. Okay. Altså, nå, okay. Så skal du sætte den på den her blok. Ja, det gør den der, ja. Værsgo. Har jeg noget, vi lige kan starte med? Jeg har noget rubber wood. Fuck det. Boom. Og så vil sige, okay, for lige at forklare Brians viewers og Brian der også. Der er to forskellige slags strøm i Feed the Beast. Muligvis flere, men der er i hvert fald to, hvor du sådan ved, at de bruges. Det er EU... Så den står og lader op, den der, eller hvad? Ja, den bruger kul. Ja. Og den laver så EU, den her. De er alle sammen sådan repræsenteret af de hvide maskinerne. Alle er mesten hvide. Sådan ret industrial look. Og så er der MJ, som er Minecraft Jewels. Og det er det der quarry, det kører på. Og det er det, vores alle de der maskiner, vi kommer til at have, de kører, kommer til at nogen at køre på. Okay. Så det er de to ting. Det er MJ, og det er EU. Sorry, så har du flyttet mig. Nej, det er mig, der har sat den forkert. Jeg har ikke noget. Jeg har nyx. Er det bare normale træ, eller? Så det er jo sakura. Men ja, det her er bare almindeligt ugud eller noget. Skal alt det her gå også væk herovre? Ja. Det gætter jeg på. Selvfølgelig. Fedt. Ellers så får jeg sådan et OCD-flip. Det er i orden. Hvor jeg bliver nødt til at slå en eller anden og sådan men, noget. Men det er jo faktisk færdig nu. Ja, vi skal stoppe nu. Så tusind tak, fordi I så med, folkens. Og indtil næste gang. Du er lækker. Hej.